Vil du vide alt om den næste FIFA World Cup? Det kan du nu med den nye Panini Adrenaline XL-samling. Fodboldfans, se her. Den officielle Adrenaline XL Road to 2018 FIFA World Cup Russia-samling. Kun fra Panini. Panini FIFA 365 Adrenaline XL Nordic Edition. Byg dit hold af de bedste spillere og vind de fedeste kort. Nye favoritter. Multikort. Power-up. Sjældne og det unikke uovervindelige kort. Spil online. FIFA 365 Adrenaline XL Nordic Edition. Verdens tophold og spillere i butikkerne nu.